velkommen til det sidste foredrag i rækken her om datalogiske teknologier. Jeg ved ikke, om I har været med hele vejen igennem, men hvis I har, så ved I jo, at rækken blev indledt med et foredrag om sprogteknologi og de sociale medier. Og så har vi været rundt om naturvidenskaben, som Lene Schøssler sagde, og også de økonomiske videnskaber. Og nu i dag er turen så kommet til det mere kernehumanistiske. Digital humanities i forhold til historien, kulturarven og i forhold til historien og kulturarven. På en måde må man jo sige, at det er humaniora, som har opfundet det her med big data, eller i hvert fald de data mining metoder, som bliver brugt i dag. Så derfor er det måske meget passende, at vi slutter her, og det er noget, jeg lige skal komme tilbage til. Oversigten over det, der skal foregå, ser sådan her ud. Det digitale humaniora, kulturarven og digitalisering og historien og det digitale. Og som I kan se, så gør jeg det i en lidt anden rækkefølge end den, som er titlen i mit foredrag. Jeg ender med det historiske, i stedet for at starte med det historiske. Det gør jeg blandt andet, fordi det smukt vil føre videre til det, Bo Ehrenlund Sørensen vil snakke om. Bo skrev sit speciale hos mig på historie, og for øjeblikket i gang med sin PhD ved University of Oxford inden for kinesisk historie. Så han vil fortælle jer, jeg giver jer en mere teoretisk indføring af nogle af de her ting, og så kommer Bo med nogle praktiske eksempler på, hvordan man kan arbejde med det. Hvis vi starter med, hvad det digitale humaniora er, så er der ingen, der rigtig ved det. Der er ikke rigtig nogen gode eksisterende definitioner på digital humanities. Jeg har taget det her billede med, som jeg har snuppet fra Flickr, hvor det blev delt fra CenterNet Summit og That Camp London. Og der kan I sådan se lidt om, hvad det er for nogle ting, som er i spil. Vi har The Identity of the Digital Humanist inde i midten der, og så bliver der nævnt forskellige ord rundt omkring. Computing, tools, funding, research questions, og allernederst der står der manifesto, eller manifest. Det skal jeg også lige komme tilbage til. Så der findes ikke nogen decideret definition af, hvad digital humanities er. Og det folk gør i stedet for, det er, at de henviser til eksempler, til måder, hvorpå man i praksis bruger de her ting. Og en af et ofte citeret bud på, hvordan man kan sige, hvad det her er, det er Catherine Hales' udpluk, det lille udpluk, jeg har taget med fra How We Think Digital Media and Contemporary Technogenesis fra 2012. Og der siger hun, at digital humanities er et felt med forskelligartede praksiser, associeret med computerteknikker og rækkende ud over det skrevne i sine undersøgelses, forsknings, offentliggørelses og formidlingsrelaterede interesser. Så der kan I se ikke nogen sådan som sådan definition, men et forsøg på at klargøre, hvordan man arbejder med de her ting. Jeg har taget endnu et bud med på det her igen, som igen omhandler, hvordan man gør det her, hvordan man praktiserer det. Det er en fyr, der hedder Patrick Murray John, som har det der bud på, hvad det er. Det er lidt langt, men jeg håber, I kan følge med her. Man bruger nye teknologier til at gentænke, hvad humaniora egentlig er for en størrelse, og hvad humaniora drejer sig om. Man samarbejder med folk i andre discipliner og med en anden baggrund med henblik på akademisk innovation. Så der er vi inde på det tværfaglige, som værende meget vigtigt. Man er villig til at eksperimentere med nye pædagogiske og forskningsmæssige tilgange, som er muliggjort af de nye digitale teknikker. Man er ikke bange for at arbejde sammen med, i parentes, venlige dataloger, det vil sige dem, der kan tænke ud over deres egen næsetip, og som godt gider snakke med humanister. Man har en do-it-yourself-approach til at skabe redskaber og teknologier til brug for ens undervisning og eller forskning. Og endelig så bruger man teknologi på en måde, som tilsidesætter traditionelle grænser mellem discipliner og hierarkier. Så det er sådan en liste af, hvordan man arbejder med de her ting, som forsøger at indsnævre det digitale humaniora. Historisk er det meget interessant, at selvom vi ikke helt præcis har de præcise definitioner på, hvad det digitale humaniora er, så kan vi faktisk sige meget præcist, hvornår det startede. Og det er en meget sjov situation. I 1949 der henvendte den italienske jesuiterpræst Roberto Busa sig til IBM i USA. Han tog derover,
Og så bad ham om hjælp til at få sit indeks verborum over Thomas Aquinas' og andre samtidige forfatteres værker. Få hjælp til at kategorisere dem hos IBM. Og vi snakker om ca. 11 millioner latinske ord. Og de første resultater blev offentliggjort i 1974, så det er den første større bearbejdning, vi har af store datamængder. Der tales meget om forskellige faser inden for det her. Og den første fase, den er blevet kaldt af folk, der sådan har kigget på det historisk, humanities computing. Og der er der fokus på det rent teknologiske, på de muligheder, som computerteknologien giver for at lave kvantitative analyser af tekster. Det er det, vi kalder for data mining. Så en form for hjælpedisciplin for humanistiske forskere, en form for avanceret sproglig humanistisk pendant til en lommeregner, som simpelthen bare gjorde det lettere at lave den form for forskning, man i virkeligheden altid havde gjort. Så et redskab til brug for ens forskning. Der findes eksempler på kvantitative studier af ords hyppighed, som er væsentligt ældre end computeren, som vi sikkert ved også. Allerede meget tidligt så var der folk, munke, skriftlærte, som talte ord for eksempel og andre ting i tekster. De sad simpelthen manuelt og lavede de her ting. Og det er derfor, jeg først sagde, at man egentlig godt kan sige, at det er humaniora, der opfandt datamining, eller den metode. Det er i og for sig noget, man har gjort i humaniora altid. Men det er så først for alvor med computeren, at forskere har fået et instrument, som kan hjælpe med at bearbejde store datamængder for alvor, hurtigt og effektivt datamining. Den næste fase kom, plejer man at sige, cirka fra 2004 frem efter. Der blev der offentliggjort en bog, der hedder Companion to Digital Humanities. Og den bog blev redigeret af Susan Stripman og Ray Siemens, som i dag stadigvæk er med helt fremme inden for disciplinen. Og historien vil vide, at der blev at bogen oprindeligt skulle hedde noget med humanities computing. Men det synes man så på Blackwell Publishers, at det var en tand for kedeligt, og måske også en tand for indspist. Og at det kun ville appellere til et meget lille publikum. Så gode råd var dyre, og så var det, at en af bogens redaktører, den amerikanske professor John Unsworth, reddede hele situationen ved i stedet for at finde på det her nye ord, som han kaldte for Digital Humanities, og så gav han dermed et nyt navn til hele området. Der er stadig tale om den digitale teknologi, men mere set i dag som en slags aktiv med- eller modspiller. Stadig et redskab, men et redskab, som i sig selv er med til at ændre de præmisser, som humanistisk forskning foregår på. Det kommer der en anden form for forskning ud af, og der er nogle humanistiske forskere, som i dag gør gældende, at det digitale humaniora kan være med til at gøre humaniora meget mere synlig, kan bedre være med til at synliggøre, hvorfor det er relevant, det vi laver. Og dermed være med til også at føre humaniora ud af det dødvande, som der er mange, der påstår, vi befinder os i. Og navnlig kan det være rigtig godt i forskningsansøgningsøje med. Det er en tværfaglig disciplin, og man kan umiddelbart sige, hvad det er, man skal. Så der er mange, der har hilst det meget velkomment. For øjeblikket sker der en hel masse ting på området. Jeg havde for et par uger siden besøg af en amerikansk kollega, der hedder Jeffrey Schnapp, som er ham, der står for det hedder MetaLab på Harvard. Og han er affilieret eller er tilknyttet et projekt, jeg har under Velux-fonden, som drejer sig om digitalisering af kulturarven. Og han fortalte os, at han kalder sit laboratorium på Harvard et Humanities Laboratory. Han har et problem med ordet digital, fordi han synes, det giver indtryk af, at det kun er det, humaniora drejer sig om. Det gør det simpelthen for snævert. Der er meget andet på spil omkring det humanistiske. Og humanities synes han også er lidt problematisk det ord at bruge, fordi meget ofte er fidusen ved digital humanities, at den er meget, meget tværfaglig og går ud over det humanistiske, og også bruger kunstarterne, altså selve the arts, på en helt anden måde. Så der sker rigtig, rigtig meget her. Og der er mange diskussioner om, hvad der ligger, what's in a word, ikke? Altså hvad betyder et ord, men hvad ligger der bag det? Dækker digital humanities stadig over det,
som folk mente fra starten af, det skulle. Så er vi på vej over en ny fase, måske. Apropos Jeffrey Schnapp, så var han med til i 2009 at skrive et Digital Humanities Manifesto, som blev meget, meget kendt, hvor i det her med overgangen fra Humanities Computing til Digital Humanities blev beskrevet. Den der navneforandring, den var mere end et retorisk skift. Selve manifestet flyttede optikken fra det teoretisk intellektuelle til det humant sociale, fra det rationelle til det menneskelige og fra resultat eller produkt til proces. Og kan man sige fra teori til praksis. Trods sit teknologiske ophav er Digital Humanities, sagde man i det der manifest, et menneskeligt rum for udfoldelse og med grænseløse potentialer. Der var kæmpe ambitioner, navnlig omkring det demokratiserende, det åbne, det inkluderende, alle skulle have adgang. Access, access, access. Meget amerikansk. Vi går væk fra den der skriftkultur, som sagt, som vi har kendt siden bogtrykkerkunstens opståen. Og helt i tråd med internettet og de digitale kanalers dominans, så er kodeordet for et nyt Digital Humanities Hybrid Methods, hybride metoder. Proces er den nye gud, siger de. Ikke produktet. Slutproduktet er i og for sig fuldstændig ligegyldigt. Det er processen frem mod noget, det hele drejer sig om. Og sluttede det af med at sige, at fremtidens humanist er kuratoren og designeren. Og designeren igen i form af det formmæssige processen, der er det vigtige her. Og med hensyn til kuratoren, så drejer det sig om, at vi bliver offer for en digital tsunami. Vi bliver bombarderet med informationer. Så derfor skal fremtidens humanist bruges til at finde ud af, hvad er så vigtigt, at det skal bevares. Hvad for nogle informationer er det, som er vigtige ud af alt det her. Ligesom trække essensen ud af alle de der informationer. Deraf kuratoren. Så hvad bliver resultatet så af alt det her for den humanistiske forsker og for kulturarvsområdet? Det er jo det store spørgsmål. Så er vi inde på det her med kulturarven og digitalisering via den humanistiske forsker. Er det noget, vi skal være glade for, det der sker? Skal vi hilse det velkomt? Er det noget, vi skal være bange for? Er Digital Humanities en længe ventet realisering af en eller anden form for universel third culture, der kan bygge bro mellem de to kulturer, naturvidenskaben på den ene side og humaniora på den anden? Eller er Digital Humanities det endelige farvel til den klassiske dannelse, det humanistiske, dybe, essentielle, eksistentielle? Er der måske alligevel noget ved humaniora, som er anderledes, når det gælder big data, end det, som foregår på naturvidenskaben? Fra begyndelsen af, der har tanken omkring det digitale humaniora været det her med, at man bygger bro. Man er brobygger. Man så disciplinen som en form for brobyggende disciplin mellem humaniora på den ene side og naturvidenskaben på den anden. Og I kan se det i citatet, jeg har med her, som er fra præcis den der bog fra 2004, jeg nævnte før. From the very beginning, humanities computing has had to embrace the two cultures. To bring the rigor and systematic unambiguous procedural methodologies characteristic of the sciences to address problems within the humanities that had hitherto been most often treated in a serendipitous fashion. Så det er helt bevidst fra starten af, at man forsøgte sig med den der brobygning. Det, der henvises til her, er den berømte Two Cultures-debat mellem på den ene side den engelske videnskabsmand og romanforfatter C.P. Snow, I kender den sikkert, og på den anden hans kollega i Cambridge, den kendte litteraturforsker F.R. Leavis. Den er siden blevet kendt som The Two Cultures-debat. Snow holdt et berømt foredrag i 1959 om, at nu synes han, den vestlige kultur var blevet delt i to lejre. Humaniora på den ene side, og naturvidenskab og teknologi på den anden. Nøjagtigt ligesom dette rum, hvor I kan se, når medlemmerne holder møde her, så sidder naturvidenskab der, og humaniora sidder her. Fint opdelt. Og de to lejre, mente Snow, sagde han i sit foredrag, er stort set totalt uvidende om hinanden og totalt uinteresseret i hinanden. Og nogle gange er de endda sådan gensidigt mistænksomme og fjendtlige endda overfor hinanden. Ja, vi kan ikke tro det, vel? Nej. Snow talte om naturvidenskabsmænd, som for eksempel aldrig havde læst Dickens eller Shakespeare. My goodness.
Og så taler han også om naturvidenskabsmænd, om humanistiske akademikere, som var stolte af, at de ikke anede, hvad termodynamikkens berømte anden lov var. Så den der gensidige disrespekt. Og hvis humaniora handler om at analysere den menneskelige tilstand, sagde han, ja, så har naturvidenskaben faktisk mindst lige så meget indsigt at give som poesi eller litteratur. Og så var der også de tre store problemer, verden stod over for i 50'erne. Truslen om atomkrig på den ene side, fattigdom på den anden side og overbefolkning. Så her kunne det ikke nytte noget, at humanistiske forskere var det, han kaldte for natural luddites. Vi kender det udtryk, men teknofober, altså antiteknologer. Det engelske udtryk er luddites. For der var virkelig brug, mente Snow, for den hjælp, som naturvidenskab og teknologi kan yde i den her situation. Og han var også meget bekymret for, at det kun var ganske, ganske få af samtidens politikere, verdenspolitikere, som overhovedet havde nogen som helst baggrund inden for naturvidenskab og teknik. Så hvordan kunne de tage vigtige beslutninger, når de ikke anede noget om naturvidenskab og teknik? Snows Cambridge-kollega F.R. Leavis, hans svar kom et par år senere i et foredrag, han holdt også i Cambridge i 1962. Og hans foredrag er sådan lidt pinligt at læse i dag, fordi det tager form som et ualmindeligt personligt angreb på, perfidt angreb på Snow. Og det er lidt ærgerligt, meget ærgerligt, fordi han har fat i noget meget vigtigt. Og i virkeligheden så var Snow mere et symbol på Leavis for noget, der var helt galt. Det var sådan set ikke ham selv, der var noget galt med, det var det, han var et symbol på i tidsånden. Nemlig en stadig stigende teknologibegejstring og en begejstring for det kvantitative på bekostning af det, som Leavis synes det humanistiske var god til, det mere kvalitative. Snow beskæftigede sig kun med det mere samfundsmæssige plan, det som var godt for the general common good, og mindre med det enkelte individ og hendes følelser, som synes mere eller mindre ligegyldigt. Så Snow var med andre ord alt for klinisk. Han glemte dybden. Han glemte det, som humaniora i virkeligheden kan, ikke så meget bredde, men dybde og de mere eksistentielle sider af sagen. Og jeg har taget bare et lille citat med fra Leavis, der giver en lille smagsprøve på det. In coming to terms with great literature, we discover what at bottom we really believe. What for? What ultimately for? What do men live by? The questions work and tell at what I can only call a religious depth of thought and feeling. Det var altså den, der ikke var der, mente Leavis hos Snow. Snow og Leavis havde fat i noget, som virkelig interesserede folk på det tidspunkt her, og som stadig interesserer folk. Vi snakker stadigvæk om de to kulturer. På Oxford var Isaiah Berlin interesseret i de to kulturer, og i USA der gav historikeren Arthur Schlesinger Jr., som var særlig rådgiver for John F. Kennedy, og her ser I et billede af de to sammen, han gav et foredrag cirka 6 måneder efter Leavis' foredrag om det, som han så som en tendens hen imod det kvantitative inden for den akademiske verden og inden for samfundsvidenskaberne. Han var ikke udelt begejstret, og Leavis ville have givet ham fuldstændig ret. Et lille smagsprøve på det, han sagde her. As an aid to the understanding of society and men, quantitative social research is admirable and indispensable. As a guide to the significance of problems, it is misleading when it exudes the assumption that only problems susceptible to quantitative solutions are important. As a means of explaining human or social behavior, it is powerful but profoundly incomplete. As the source of a theory of human nature and of the universe, it is but a new formulation of an ancient romantic myth. Så der kan I se igen, det humanistiske dybe kan noget andet end det kvantitative. Den kvantitative, det som var tendensen. Okay, jeg talte før om, hvordan fremtidens humanist er visse digital humanities folk betegnet som kuratoren, og igen som den, der skal finde ud af med alle de her informationer, vi bliver bombarderet med, hvad skal vi beholde, hvad er vigtigt. Og det her med kuratoren som fremtidens humanist, det er ikke mindst interessant, synes jeg, fordi kuratorrollen er en, der er meget omdiskuteret for øjeblikket. Bare det, at vi taler om en kurator i dag, og ikke længere en museumsinspektør, for eksempel, det viser, at der sker noget på det her område. Kuratorens position undergår en meget stor, eller har undergået en meget stor forvandling i de sidste år.
Sanne Kofod Olsen, som er rektor på Kunstakademiet, beskrev det sådan her i 2011. Dette skift, altså på kuratorområdet, er en institutionel forandring, der har fundet sted over de sidste 50 år, og som vedrører alt fra institutionen selv til individet, kunstneren og kunstværket. Den diskrete formidler, kunstkustoden eller forvalteren, lader til at være delvist forsvundet og er erstattet af den indiskrete formidler, det hun kalder den indiskrete formidler. Den selv iscenesættende, historieskabende, betydningsgivende kurator. Så kuratoren har fået stigende betydning, nogen vil sige på bekostning af kunstneren selv, eller på bekostning af det, der bliver udstillet. Jeg ved ikke, om I har været til faniseringer for nyligt, men de fleste faniseringer, der er det meget tydeligt, at kuratorens rolle bliver fremhævet. Det er ikke bare det, der bliver udstillet længere, der er vigtigt, men det er, hvordan det bliver udstillet, og her bliver kuratoren ofte beskrevet som en kunstner i sig selv. Og hermed er vi så inde i kulturarvsinstitutionerne og deres rolle, og de forandringer, som sker der, som følge af det her og af det digitale. Og ganske kort om kulturarvsinstitutionerne og den rolle, de har set sig selv spille, og den rolle, som besøgende på de der, når vi går på museer og andre institutioner, den rolle, vi har haft og har spillet gennem tiderne. Bare kort om den. Oprindeligt var det sådan, at den besøgende skulle oplyses og dannes og uddannes. Tænk for eksempel på det kongelige kunstkammer, som blev grundlagt af Frederik den 3. omkring 1650, og blev begyndelsen til det, der i dag er Nationalmuseet. Missionen for den statement, det kongelige bibliotek kommer med omkring den mission, den har, er, at det kongelige bibliotek virker for uddannelse, forskning og oplysning i nutid og fremtid. Og det passer egentlig meget godt til den klassiske rolle, kulturarvsinstitutioner havde, det her med at danne den besøgende. Man skulle lære noget, når man kom ind på sådan en institution. Fra ca. 1970 til 90 skete der noget, som museumshistorikere betegner som et paradigmeskift, men i hvert fald et kæmpe brud. Der var en massiv kritik af kulturarvsinstitutioner som alt for fin, for alt for elitære, for forfinede, for finkulturelle. Og man begyndte så at satse meget mere på bredde. Man tog hele grupper af skolebørn og gymnasiaster ind i et helt sådan socialt øje med. Så vi går i bredden her og ikke i dybden. Den mission, som Nationalmuseet har, er, at det rummer og udvikler forudsætningerne for, at alle kan få indsigt i kulturhistorien. Der rammer det egentlig meget godt, det skifte fra dybde til bredde. Alle skal være med. Så snakker man om et nyt skred fra ca. 1990 til 2010, at den besøgende, der kommer ind på en kulturarvsinstitution, i stigende grad bliver til kunde i det, der så blev kaldt overlevelsesøkonomien. At det kom til at dreje sig om individualiserende oplevelser og udfordringer for den enkelte. Sådan mere, at man skulle egentlig have det sjovt. Man skulle ikke dannes længere. Man skulle have det sjovt, og det skulle være skægt og udfordrende at komme på en kulturarvsinstitution. Og så er det, vi fra 2010 begynder at se noget andet, nemlig en form for tovejskommunikation. Fra besøgende til kunde til en, der selv aktivt er med. Crowdsourcing, I kender sikkert det udtryk, hvor man inddrager menigmanden, man inddrager kunderne. User participation bliver det også kaldt. Nutidens digitale kulturarvsinstitutioner, de er interaktive. Og her ser I vores kulturminister ved sådan en interaktiv væg i Lejre, ved Lejre Museum, og det er helt tydeligt, at han skal lave noget selv. Så det er interaktivt. Man er ikke længere besøgende eller kunde i butikken, man er aktivt med. Så der er sket et skift igen. Og med hensyn til crowdsourcing, så er der rigtig mange meninger om det nu er en god ting eller en dårlig ting. Det her med at inddrage alle i det. I kender sådan noget som slægtforskning for eksempel, ikke? Hvor helt almindelige mennesker har været med til at digitalisere en hel masse, og det har været rigtig, rigtig godt et langt, langt stykke hen ad vejen. Men er det misbrug af billig arbejdskraft, er der nogen, der siger? Er det, når det offentlige ikke længere kan betale en ordentlig løn, så får man simpelthen bare private til at lave arbejdet? Er det sådan noget, der er på tale?
Jeg havde for et par uger siden en workshop om ophavsret og massedigitalisering af kulturarven. Og som I sikkert også ved, der er et af de største ophavsretlige problemer, det er det, der hedder orphan works. Det er de arbejder på museerne, man ikke ved, for eksempel på Det Kongelige Bibliotek, breve, et eller andet stykke, nogle ting, som man ikke ved, hvem forfatteren er til. Dem kalder man for orphan works. Og der ved det her, den her workshop fra et par uger siden, der sagde den ene af vores foredragsholdere, at det kunne crowdsourcing være løse. Man kunne simpelthen bruge crowdsourcing til at opfinde ud af alle de der orphan works, hvem der var forfattere til det. Så det var altså et positivt syn på, hvad crowdsourcing kunne bruges til. Så er der nogen, der siger, men altså, hvad sker der så, hvis den besøgende eller kundens input bliver lige så vigtig som for eksempel forskerens på de her institutioner? Hvad så med den akademiske kontrol? Hvad med redigering, for eksempel, hvis e-journals kan redigeres af Gud og hver mand, hvordan sikrer man så en vis kvalitet? Hvad sker der med, er der så overhovedet forskel på folk, der er uddannet til noget som helst, og hvis alle og enhver kan komme ind fra gaden og være med til at redigere? Det er nogle af de spørgsmål, der bliver stillet her omkring brugerinddragelse eller crowdsourcing. Og det er alle sammen spørgsmål, som er vigtige, for de digitale er jo kommet for at blive. Det kan der ikke være nogen tvivl om. Så nu drejer det sig om at få klargjort for os, hvor kan det hjælpe, og hvor er det en hindring? Hvor kan det forhindre os i vores undervisning og forskning, og hvor kan det hjælpe os? Og her vil jeg lige slutte af med endnu et manifest, der kom i 2014, der hedder The History Manifesto, af to amerikanske historikere, Goldie og Armitage. Og de peger på, hvordan big data kan bruges på en for dem at se konstruktiv måde. Det her History Manifesto, det tager afsæt i forfatternes samtidsdiagnose, nemlig at vores samtid er behersket af kortsynethed, at faghistorien har mistet sin samtidsrelevans. Det er historikere, der skriver det her, husk det. Faghistorien er kendetegnet ved en gennemgribende specialisering og en gennemgribende interesse for ganske afgrænsede problemstillinger. Og det har betydet, at man har mistet terræn, historikere har mistet terræn i det offentlige rum, og som vejledende vidensform for politikere og administratorer. Vi er simpelthen blevet for specialiseret, og vi interesserer os kun for ganske, ganske korte perioder. Så de lange linjer, det er ikke os, der gør det længere. Og den rolle er så blevet overtaget i stedet for af ahistoriske discipliner, som f.eks. økonomi, men også evolutionsantropologi eller evolutionsbiologer, de har overtaget nu som forklarere af historien, dem der kan forklare de lange linjer i historien. Det har professionshistorikerne simpelthen overgivet til dem. Så løsningen, siger de, er at genopdage det, som hos den franske historikerskole, Annales-skolen, hedder la longue durée, altså de lange linjer, og tage de lange linjer med, og i stedet for kun at se på en meget, meget kort periode af historien, så skal vi have det overordnet og de lange linjer med. Så de peger på Annales-skolen fra 70'erne, 60'erne og 70'erne, og snakker om la longue durée. Stor historie vil de have, som dækker alle problemstillinger, så den overordnet, metahistorisk, og behandler dem over lange tidsmæssige stræk. Og midlet, siger de, er big data. Det ved et big data giver os lige præcis muligheden for som historikere at bruge, altså kvantitativt empirisk redskab, der kan gøre, at vi kan skrive la longue durée, historien igen. Det seneste nummer af tidsskriftet Temp fra Aarhus Universitet, historisk tidsskrift fra Aarhus Universitet, som nogle af jer måske har stødt på, behandler Armitage og Goldies bog. Og jeg tror, jeg var den eneste, der overhovedet sagde noget som helst positivt om den. De fleste historikere kunne ikke lide den, og synes, at det var totalt på vildspor. Men jeg tror ikke, det nytter noget. Vi kan ikke gemme os for det her. Det kommer, og så må vi prøve at se på, hvordan kan vi arbejde konstruktivt med det. Og det er her, Bo. Jeg tror, du kan komme ind og give os nogle praktiske eksempler på, hvordan man kan arbejde med det. Godt. Ja, tusind tak for det, Helle. Jeg vil prøve at give en mere praktisk eksempel på applikationen af, hvordan jeg selv i forbindelse med min PhD-afhandling sidder og prøver at bruge. Hovedspørgsmålet for det, vi snakker om i dag, hvordan søgte KU
KKP's PR-apparat eller propagandaministerium at legitimere partiets magtmonopol og i politiske og økonomiske forandringer i årene lige efter Maos død. Og i den forbindelse, hvad kan vi bruge big data til at undersøge? Jeg er historiker og uddannet hos Helle. Som god historiker kan jeg godt lide at læse mange dokumenter. Jeg bruger meget tid på nærlæsning af kilder. Min empiri i mit projekt startede, og er stadigvæk Folkets Dagblad, altså den største avis i Kina på det her tidspunkt. En god kilde af flere grunde. For det første, fordi den er tilgængelig. Og den er faktisk digitaliseret samtlige årgange fra 1946, da avisen bliver grundlagt, indtil de allernyeste udgivelser i dag. Desuden er den kendt som regeringens talerør. Lederen af Folkets Dagblad har altid siddet meget centralt placeret i Kommunistpartiet i Kina. Så lige kort for at fortælle om, hvad for nogle big data jeg genererer, og hvad de kan bruges til. Her ser man et eksempel på antallet af artikler fra år til år, der nævner henholdsvis Mao Zedong og næstkommanderende i Kommunistpartiet, Liu Shaoqi, fra 1950 til 1985. Jeg har indskrevet nogle historiske begivenheder, og man kan se det store spring fremad, karakteriseret ved rigtig meget tale om Mao Zedong. Efterfølgende er, som de fleste af nok ved, en katastrofe i Kinas historie, og fører til, at Mao må trække sig tilbage og bliver meget lidt omtalt i de efterfølgende år. Så sker der det, at kulturrevolutionen lige så langsomt bygger op i løbet af 60'erne. Da den udbryder fuld flor i 65, 66, 67, er der omkring 5.000 artikler i Folkets Dagblad, der nævner Mao Zedong. Det er sådan en avis på 6 sider, skal man huske på det tidspunkt. Det vil sige, der er cirka 15 artikler om dagen, der nævner Mao Zedong, ud af de her 6 sider, som vender til avisen. Man kan se, at Liu Shaoqi, det år han er mest omtalt, er det år han dør. Det bliver ikke omtalt, at han dør. Der er en hel masse kritik af Liu Shaoqi i avisen. Det er først omtalt væsentligt senere, at han rent faktisk er død. Det vi snakker om i dag, social ingeniørkunst i Kina. Kinas kommunistparti har haft utroligt stor fokus på at forandre befolkningen. Kommunisterne og sådan set også regimerne før kommunisterne kom til magten, mente, at noget af det, der gjorde, at Kina var et svagt land og havde været udsat for koloniale undertrykkelse i mange år, var, at dets indbyggere var for tilbagestående. Et Mao-citat her, der siger, at det gør ikke noget, at vores bundebefolkning primært ikke ved noget som helst, fordi det gør, at vi kan påvirke dem så meget, desto mere. En meget, meget væsentlig metode for Kommunistpartiet var brugen af ordets magt. Det der på kinesisk hedder tifa, som kan oversættes til formuleringer. Mao siger, at det er helt afgørende, at man kan komme med en enkelt korrekt formulering. Det kan afgøre hele nationens skæbne. Kommunistpartiet, propagandaministeriet eller PR-apparatet, som jeg prøver at kalde det lidt mere, måske en neutral formulering. De har selv skiftet navn for nylig fra propagandaministeriet til informationsministeriet. Det lyder lidt pænere i oversættelse. Noget af det, de gør, blandt andet gør stadigvæk og har gjort i mange år, at de udsender sådan nogle lister til aviser, radiostationer og tv-stationer, hvor der står, hvad for nogle udtryk må man bruge til at omtale bestemte personer og begivenheder, både indlandsk og udenlandsk. Og de her lister skal man så overholde som redaktør, som journalist, i de kinesiske medier. Ellers kan man komme i alvorlige problemer. 1976, starten på det, jeg vil tale om politisk i dag. Zhou Enlai, næstkommanderende på det her tidspunkt, i Kommunistpartiet dør i april. Det, man ser billedet her til højre, det er en propagandaplakat, som er blevet lavet tusinder af i Kinas historie. Den her opfordrer alle landets indbyggere til at kritisere Deng Xiaoping. Blandt andet, fordi han har været kendt som støtte af Zhou Enlai, som nu er død. Hvilket betyder, at Deng har mistet sin væsentlige magtbase i politbureauet på det tidspunkt. Så han bliver udrenset kort tid efter, at Zhou Enlai er død. Og der bliver i stand til de her store kampagner, der handler om, at befolkningen nu skal kritisere kapitalisten Deng Xiaoping. I juli er der et stort jordskælv i Kina i Tangshan, 200 km øst for Beijing, hvor der dør omkring 250.000 mennesker. Og i september, 9. september, dør Mao Zedong så. Jordskælvet er væsentligt, fordi det, i Kinas tradition er der en
en idé om, at sådan nogle væsentlige politiske begivenheder, som mavestød, ofte bliver prækonfigureret, der sker et eller andet meget, meget væsentligt i naturlige verden. Så det er noget, man læser om i avisen på det tidspunkt, der er kritik af den her overtroiske idé om, at nu vil Kina falde fra hinanden, og så kort tid efter, så dør mave så. Og så synes alle folk, at nu Kina vil falde fra hinanden. Lederen efter Mao Zedong bliver Hua Guofeng, som nogen af jer måske kan huske. Han bliver lidt en historisk parentes, men han bliver udnævnt personligt af Mao. Han er ikke særlig karismatisk. Han er en bureaukrat, der ikke er særlig kendt i befolkningen. Han prøver at iscenesætte sig selv som den nye Mao, og får på meget kort tid fremstillet 100, hvis ikke 1000 af propagandaplakater om ham selv og hans virke, om hvordan han bliver modtaget lokalt og på hele verdensscenen som en stor helt. De politiske udfordringer 1977, kan man sige, de øverste ting her handler om toppen af politbyrået. Skal det være Deng Xiaoping? Og mange af hans støtter efter, at Mao er død, som begynder at sige, Hua Guofeng, han er simpelthen bare ikke dygtig nok. Han har ikke nogen militær erfaring, han har ikke nogen støtter ret mange steder i landet. I hvert fald ikke i toppen af partiapparatet. Så nu vil vi gerne have Deng Xiaoping tilbage. Så der er altså politisk uro i toppen af partiet, efter Mao er død. Og man kan sige, folkelige bevægelser her nedenunder er også stor uro. Man har været igennem masse af de her offentlige kampagner under kulturrevolutionen. Man har en ungdom, der har været kraftigt politiseret, og som er udsat for forskellige kampagner, der har stedt mange af dem meget ilde i årenes løb. Man har stor sorg, landesorg, da Zhou Enlai dør på fredspladsen, som bliver ryddet af politiet efter kun et par dage, hvilket fører til meget stor vrede i befolkningen. I 1977 er også karakteriseret ved økonomiske udfordringer for partiet. Vi ser den økonomiske vækst, ikke om man kan læse det på den her store afstand, men det som viser grafen her til venstre er, at den økonomiske vækst fra 60, altså efter afslutningen på det store spring fremad, og frem til i hvert fald midt i 80'erne er meget ringe. Blandt andet på grund af kulturrevolutionen, hvor man afskærer sig i væsentlig grad fra samkvem med udlandet. Der er masse institutioner, masse statslige institutioner, virksomheder, kulturinstitutioner, der enten lukker ned eller fungerer på meget lavt plus fra 66 til 76. Her ser man fire generationer pengesedler, der udkommer af Kina fra 1980, hvor man sådan forsøger at bringe det her sammen, og forsøger at spare gang i økonomien ved at tage de her folk, som er dødsfjender, ikke? Mao Zedong, Zhou Enlai, Liu Shaoqi og Zhu Der, som i hvert fald ikke har ville være i rum sammen de sidste 20 år, nu anbringer man så på pengesedlen. Det er et sted, de kan forenes, efter de alle sammen er døde. Sikkert ikke nogen af dem, der vil være særligt tilfreds med det. To forsøg på at løse krisen, som jeg vil analysere i resten af foredraget. Et, forandring af det politiske økonomiske system. Hvordan taler propagandaapparatet om det? Hvordan forsøger det at italesætte de her forandringer som noget, de forandringer, som man gennemfører som noget positivt? En anden ting, som jeg vil se på senere, det er, hvordan forsøger man at forandre ideen om den ideelle arbejder eller den ideelle borger i Kina efter 1976? Altså, den første del, forandring af det politiske økonomiske system. Den første ting, man gør i Folkets Dagblad, det er, at man ser en meget markant afmarxificering af det politiske vokabular. Man holder op med at tale om Marx, stort set. Man ser i hvert fald væsentligt flere referencer til ham. Den her, hvis man ikke kan se det, så går den fra 76 til 83. Det vil alle i næste kurve også gøre. Man holder op med at tale om marxistiske termer, særlig meget overbygning, base, proletariat. Det er ikke termer som de politiske systemer, som propagandaapparatet synes er væsentligt for at forstå den kinesiske udvikling. Vi ser på en række enkelttermer for at eksemplificere, at se nærmere på, hvad vi kan bruge big data brugt på. Det er alt sammen Folkets Dagblad, det er alt sammen antal artikler, tryk et givet år, der bruger en bestemt term. Det her antal artikler, der bruger termen demokrati, minju, i kinesiske aviser år for år. Man kan se, at der er en kraftig stigning, 78, 79, 80, og så et begrænset fald. Her vil lige løbe nogle forskellige andre indekser igennem, og så komme tilbage til, hvad det egentlig betyder. Socialistisk demokrati ser vi samme mønster, dog er stigningen kraftigere i 80, og faldet i 81 er mere markant. Demokratisering. Demokrati kan betyde mange ting. Det kan blandt andet betyde, at vi har et rigtig godt demokrati i Kina, så kan man tale om demokrati. Så man taler om demokratisering,
så er det mere politisk ladet term. Ligesom socialistisk demokrati er mere ladet, det er en term, som Deng Xiaoping bruger for at slå sig op som noget andet end Hua Guofeng. Arbejderråd, altså skal man have demokrati lokalt på virksomheder, når man begynder at tale rigtig meget om, blandt andet Deng taler meget om 1980, og til så en udæbning til aftager omkring 81-82. Bureaukratisme, man kan tale meget vredt om bureaukrater 1980, fra 70-80-81, så begynder man at være noget mere tilbageholdende med at kritisere bureaukratiet i Kina. Strejker, man begynder at tale om strejker, men man ikke strejker i Kina. Jeg har læst, tror alle af de her artikler, cirka 300 artikler i 1980, der bruger ordet strejker. Der er ikke nogen af dem, der handler om Kina, men det handler om strejker fra Polen og USA og forskellige andre steder i verden. Men som så ofte i kinesisk politisk nyhedsparlang, så er måde at tale om udlandet, det er også måde at tale om, hvad der foregår i Kina på. Så bare det tale om strejker i et socialistisk system, og mange af dem her handler om strejker i Østblokken i Europa. Det er også en kommentar om, at der er stigende åbenhed i Kina. Og vi ved fra diplomatisk breve hjem, på det her tidspunkt til forskellige europæiske lande, der er en kraftig forøget strejkeaktivitet i Beijing netop i 1980. Som er forenlet af forskellige ting, ikke mindst de økonomiske ting, vi så før, der er meget, meget ringe økonomisk vækst i de første år efter Mao's død. Altså, den politiske åbenhed fra 77 til 81. Den har at gøre med politisk uklarhed, som vi taler om før, at der er både i toppen af samfundet, der er der uklarhed om, hvorvidt Deng Xiaoping skal sidde i magten, eller skal det være Hua Guofeng. Der er en tradition fra kulturrevolutionen, som Mao har fostret, at nu skal almindelige arbejdere, almindelige mennesker, skal deltage aktivt i det politiske arbejde, og gerne være stridbare. Og ikke mindst ungdom. Så der er sådan en tradition for aktiv politiseren, som det nye regime vil forsøge at gøre op med. Det er det, man ser i de efterfølgende år. Politisk lukning fra 1981 til 1984. Sker det, at Hua Guofeng, han træder officielt tilbage i 1981. Deng sidder nu ubestrideligt og enevældigt ved magten. Vi har, som jeg nævnte, en øget strejkeaktiv i 1980. Ting, der kan være til at forklare, hvorfor der ikke længere muligt at tale så åbenmundet i Folkets Dagblad om politisk kontroversielle emner som strejker og demokrati efter 1980-81. Man ser det konkret få et udtryk i forfatningsændring i 1982, hvor man gør det ulovligt at strække i Kina. Det kan overraske nogen måske, at det har været lovligt. Det har så været en periode, hvor der ikke har været nogen strækker. Altså, hvis man begynder at lave økonomiske reformer, og før man begynder at overveje strække, så bliver det hurtigt gjort ulovligt. Desuden så fjerner man ved forfatningsændringen i 82 retten til at holde møder, politiske møder i det offentlige, og til at opsætte vægplakater i det offentlige rum. En typisk ting, man har gjort i populær kinesisk kultur. Del 2 om et foredrag, der vil jeg se på, hvordan har man talt om den ideelle arbejder i Folkets Dagblad i den her periode. Hvad jeg selv synes, gav anledning til nogle sjovere jagttagelser. Først har jeg studeret arbejder-rollemodeller. Noget, man bruger i Kina, der er en tradition i det hele taget for at uddanne velbrug af rollemodeller i Kina. Vi bruger kopiering og vi bruger emulering af fortidige helte. Det er der selvfølgelig i mange samfund, men det er ikke desto mindre mere markant i kinesisk pædagogisk teori og tradition. Der er forskellige teorier om, hvorfor det forholder sig sådan. Nogle siger, at man får at lære kinesiske skrifttegn, og nødt til at sidde ned de første 20 år af sit liv og kopiere skrifttegn. Hvilket ikke er helt urigtigt, kan jeg selv berette om. Der er mange diskussioner om, hvorfor det forholder sig sådan. Man kan jo læse i flere århundredes pædagogisk tradition, og man kan også se det i dag, både lokalt i familier og på statligt tv, at rollemodeller er en måde, man meget, meget aggressivt bruger til at forsøge at uddanne både børn, men også voksne. En modelarbejder kan se sådan her ud. Shen Jilan har været modelarbejder mange gange, som man kan se. Ja, og bliver hyldet i de kinesiske medier. Og nu, man begyndte at hylde de her modelarbejdere, vist nok, man er lidt i tvivl, man er kommet lidt op at skændes de seneste par år.
i historikerkredse, men i hvert fald daterer det sig tilbage til 1942, da man udnævner de første modelarbejdere, endnu før KKP er kommet til magten, og det er en praksis, de instituerer i deres baseområder, hvor de hylder de bedste arbejdere lokalt. Så skriver de noget om den lokale presse og giver dem, i starten giver man dem noget kvæg, eller en god kuglepen, eller lidt ferie til at blive bedre til at læse, eller hvad det nu kan være. Det er en praksis, der stort set uddør efter 1959, men så bliver den genopfundet efter Maos død. Og til at begynde at komme en hel del artikler i aviserne om modelarbejdere, årene efter Maos død. Og man kan se, at de her modelarbejdere bliver forklaret, at det de skal, det er, at de skal være loyale, og de skal ikke være politiserende, og de skal ikke bruge al deres tid på politiske møder. Alle de her ting, som arbejder under Mao eller under kulturrevolutionen, er blevet opfordret til at gøre, er de ting, som de nu eksplicit i aviserne ikke skal gøre. De skal ikke bruge deres tid på møder, og de skal ikke bruge deres tid på at deltage i ledelse eller komme med besværlige forslag. Først bliver det eksplicit sagt i flere avisartikler, at gode ledere eller gode arbejdere er ikke gode ledere, fordi de er gode arbejdere, som er ikke intelligente nok til at være ledere. Altså meget eksplicit omvending af Mao til det om, hvad det vil sige at være arbejder, hvor man netop dannede sig selv igennem politisk deltagelse på arbejdspladsen. En anden term, som jeg satte min lille, det jeg har gjort, jeg har lavet sådan en lille robot, der går ind og søger på en hel masse politiske og økonomiske termer i avisen, og så spytter den de her lister ud. Jeg startede med at gøre det i hånden, og så bliver man jo doven, og så fandt jeg ud af, at jeg kunne gøre det automatisk. Så satte jeg den til at undersøge en hel masse forskellige termer, der havde at gøre med, der var politisk aktiv i Kina fra 1940'erne og frem til i dag. Og en af dem, jeg synes var sjov, var den her mesterarbejder, Zhu Renwang, som er en politisk aktiv term i 1950'erne i Kina, hvor den bliver brugt til at nationalisere ejerskabet af produktionsmidlerne. Selvfølgelig en god marxistisk pointe, at under kommunismen, så det der skal ske, det er, at man skal ikke længere som arbejder være udbyttet af dem, der ejer produktionsmidlerne, men tværtimod skal man selv blive ejer, medejer af produktionsmidlerne. Så termen i 50'erne bliver brugt rigtig meget, der bliver den brugt til at sige, jamen I kapitalister, I skal mere eller mindre frivilligt overgive ejerskabet til, ikke arbejderne, men til deres stedfortræder, nemlig staten, men i teorien til arbejderne selv, for at vi kan ligesom gå fremad i historien og skabe et kommunistisk styre i Kina. Det er en term, der ikke har været brugt særlig meget, men den har en kort genopblomstring i 75-76, fordi den bliver brugt meget om Mao, så det, at han dør, er der mange nekrologer om Mao, der handler om, at han gik ind for mesterarbejder og vælge. Det var en term, der ikke bliver brugt særlig meget i årene, indtil 1981-82, opdagede jeg til min overraskelse. Jeg kunne ikke rigtig forstå, hvorfor, indtil jeg begyndte at læse nogle af artiklerne, og så lavede noget hyppighedsanalyse for at se, hvad for nogle termer optræder mesterarbejderen sammen med. Det viser sig så, hvis man ser på den lidt anden grafiske repræsentation, den røde søjle til venstre handler om antallet af artikler i 76, omkring 125 artikler, der nævner termen mesterarbejder. Det falder så en smule, og så vokser det igen i 81, som vi så på grafen før. Den til højre, det er, man kan se, alle de her artikler, der nævner mesterarbejder i 76-77, jeg viser det ikke her grafisk, de nævner alle sammen Mao Zedong. De her henter ingen af dem, der nævner Mao Zedong. Hvad de i stedet for nævner, det er termen mesterarbejder moral, eller mesterarbejder bevidsthed, mesterarbejder sindelag, mesterarbejder ansvar. Det holder op med at være en term, der konnoterer, at man skal overtage produktionsmidlerne, så bliver det i stedet for en term, der betyder, at man som mesterarbejder, eller bare som almindelig kinesisk arbejder, skal opføre sig ansvarligt over for nationen og staten. Man har ikke længere krav på noget fra staten, men i stedet for, så skal man ligesom være den nye, civiliserede individ. Man kan også undersøge antallet af artikler, der handler om moral og etik. Begyndte jeg så. Jeg viser, man kan se, der er igen en helt utrolig forbløffende stigning i 80, 81, 82, og så igen fald. Selvkritik, også en kinesisk politisk genre, altså oftest på de her store eller små møder, hvor man skulle møde op og fortælle, hvad var det, man havde gjort forkert, og så implicit eller eksplicit måle sig op mod et ideal, som så også kunne fungere som en rollemodel. Det er noget, der er meget populært i starten af kulturrevolutionen, så ebber ud, men tingene bliver genopfundet i væsentlig grad i 1980-81. Man skal opsummere
det her kort. Hvordan har man talt om individ og opstillet det ønskeværdige individ i den her periode? Så kan man sige, at de tidlige økonomiske reformer, de handler om demokratisering og økonomisk demokrati og sådan nogle ting. Og så sker der senere det, altså det er cirka fra 77 til 80, og så fra omkring 80 til 83-84, så ser man større og større ønsker om, at befolkningen skal civilisere sig selv. Civilisation er også en term, der pludselig bliver rødglødende i den offentlige debat. Altså en pendant til, hvad Foucault vil sige, i den vestlige verden begynder at gå fra styring til selvstyring. Altså til governmentality, for at bruge et modeord. Samtidig også en måde at opfordre folk til, at nu skal de styre sig selv på. Det vil også passe godt ind i de økonomiske reformer, hvor man begynder at gennemhulle det sociale sikkerhedsnet for arbejderne. Det vil sige, at det er ikke længere staten, der skal tage sig af arbejde. Nu skal jeg ligesom stå på egne ben, blive altså egne lykkes smede. Så det passer ret godt, egentlig, hvordan man forsøger at forandre det politiske og økonomiske system. Så kan man begynde at overveje, hvor bevidst er det her? Er det noget, der er rent tilfældigt? Er det noget, propagandaapparatet tænker lidt mere over? Jeg tror ikke, man kan sige det sådan så sort eller så vidt. Men det er interessant, hvis man her summerer over en række termer, som betyder politisk opdragelse, indoktrination. Og så kan man se, de her forskellige termer, de begynder at blive brugt utrolig meget mere i 81, 82 og 83. Man kan, hvis man vil se på en lidt længere historisk bane, så kan man prøve at se, at i den der periode, hvor Dönn kommer til magten, hvor man begynder at holde op med at have helt samme kontrol over arbejdsstyrken. Man begynder at sige til arbejderne, I skal ikke sidde hver dag 3 timer og deltage i politiske møder på virksomhederne. I skal kun arbejde og højne produktiviteten. Det er selvfølgelig en udfordring, for hvordan styrer man så arbejdernes tankesæt? En af de måder, man gør det på, er helt klart ved at forsøge at opdrage arbejdere til at styre sig selv, til at opføre sig pænt, sig selv og kontrollere sig selv. Hvis man tager en lidt længere historisk horisont her, så kan man se 1988, notorisk nok det mest frie år i måske i Kinas 20. århundrede, i hvert fald efter 1989 eller efter 1949. Meget lidt debat, meget lidt tale om ideologisk opdragelse i aviserne. Året efter Tiananmen, voldsom vækst. De her termer forbliver meget ofte, de bliver meget hyppigt brugt i folk i startet indtil 92, hvor Dönn rejser sydpå og meget berømmeligt gensparker de økonomiske og politiske reformer. Så begynder man at tale igen noget mindre om behovet for folkelig opdragelse i aviserne. Jeg var lidt overrasket over, hvor direkte man egentlig taler om det. Jeg havde troet, at hvis man havde et regime, der ville forsøge at opdrage folkets politiske ståsted, så man måske ikke tale så meget om det i aviserne. Jeg var overrasket over at se, at der er så utrolig mange artikler, der nævner, at det er nødvendigt at højne folkets moral og politiske ståsted, og det er nødvendigt for kadere og gøre folk bedre til at tænke sig om og opdrage dem til den nye virkelighed, de befinder sig i. Så kort sagt, big data det er et værdifuldt værktøj til at analysere social ingeniørkunst i det moderne Kina. Jeg har lige et par minutter, kan jeg se, som jeg vil bruge. Jeg havde håbet, jeg ville have. Til at vise den her graf, som er lidt mere kompliceret. Det er en lidt fra et andet kapitel i min PhD-afhandling, hvor jeg har lavet en formel, der forsøger at sige noget om forandring i politisk vokabular over tid. Jeg forsøger at sige, at jo større forandring der er i brugen af forskellige termer fra år til år, jo større bonger den her graf ud. Så hvis man går fra at tale rigtig meget om marxisme til at tale meget lidt om marxisme, så vil det år vise en meget høj udsving på grafen. Tilsvarende, hvis man går fra at tale meget lidt til at tale rigtig meget. Så her summerer jeg over ca. 150 politiske, økonomiske, moralske termer, der blev brugt i Kinas historie de sidste 70 år. Man kan se, sjovt nok, at der er meget stor forandring i 1949, altså året Folkerepublikken blev grundlagt. Så kan man se, at der er meget stor forandring i det politiske, økonomiske, moralske vokabular i 57, altså i forbindelse med anti-højre-kampagne og lade 100 blomster blomstre. Man kan igen se, at der er en meget stor forandring i vokabularet i 66, og i det hele taget er der mange forandringer, altså i forbindelse med åbningen på kulturrevolutionen, og i det hele taget er det en forandringsperiode fra 66 til 79, altså indtil Dönn kommer til at sidde solidt ved magten. Og derefter ser vi 1989 bonger selvfølgelig ud, og igen 1992, altså som vi så før, et vigtigt år i Kinas historie, og det afspejler sig også i,
hvis man laver de her store kvantitative analyser af den politiske diskurs i Folkets Dagblad, så kan man se, at de afspejler meget tydeligt, hvad der sker i den politiske virkelighed. Jeg er nu ikke helt kommet til klar over, hvad man kan bruge det til, præcis. Hvor man kan tage det her videre hen, så hvis der er nogen, der har nogen forslag, så vil jeg meget gerne høre fra publikum senere. Sidste slide. Jeg vil hæve det, hvis man skal forstå, hvorfor Mao Zedong er at finde på alle Kinas pengesedler i dag. Det var han ikke, da han var i live. Det er han i dag. Så skal man starte med at forsøge at forstå, hvad det er, propagandaapparatet gør i den her helt tidlige periode, fra 76 til 83. En politik, som de har forfulgt på forskellige måder, men ikke som endda forholdsvis stedet helt op til i dag. Tak. Hvis der er nogle spørgsmål til mig eller Helle, så vil vi meget gerne høre dem.